dag ser jeg nok på døden som en naturlig afslutning på livet, og jeg ved ikke, hvor uhyggeligt det er, når det kommer til stykket. Jeg står så bare med hovedet i det jo. Jeg foretrækker at kalde mig selv for krematør, men ellers så krematoriemedarbejder er der også nogen, der kalder sig. 45-årige Christian Skjødt er den eneste ansatte på Randers Krematorium. Han klarer et fuldtidsarbejde på kun 3 dage. Det har han gjort i 22 år. Der er gået nogle stykker igennem loven, som jeg har fat i her. Cirka 26.000 kister, jeg tror, jeg har brændt. Et nummer i keramik følger kisten i den 1,5 time, det tager ilden at forvandle et menneske til aske. På den måde er Christian Skjødt altid sikker på, hvis aske han skraber ud af ovnen. Men sommetider er den afdøde mere end blot et nummer. Jeg har oplevet at brænde en del af mennesker, jeg kender i tidens løb. Og mine egne bedsteforældre har jeg brændt, samt venner og deres forældre. Men det er heldigvis ikke så tit, det sker. Det sker en gang imellem. Der brændes 8 kister på en dag, men nogle årstider er ekstra travle. Den mørke årstid, det er den tid, folk dør mest på, skal vi sige sådan. Der kommer flest her i huset, der fra december til marts måned. Hvis man skal kunne fungere i et job som det her, så må man vælge at se på det som det er. En naturlig afslutning.